Ohøj i stuen. Velkommen til Tutor the Game, spilregler og setup. Setup. Pladen pakkes ud og kortlægges på tilhørende felter. Hver spiller placerer en brik på level 1. Hver spiller får 3 Tutor Tool kort. Den med den bedste sommer starter. Kort. Der findes 2 slags. Tutor Monster kort. De skal overvindes. De har et level, og de overvindes ved at have et større angrebslevel end monsterets level. Dit angrebslevel, det er dit level på spillepladen plus dine bonusser, som du får ved Tutor Tool Cards. Herunder er der 3 undertyper. Skills giver dig bonus til dit angrebslevel og lægges på bordet foran dig. Curses, de skal smides på en modspiller, er ofte engangsbrug, må spilles på et hvert tidspunkt. Effekter kan både være gode og dårlige. Formål. At bekæmpe tutor challenges ved brug af dine samlede tutor tools og nå til level 5 på pladen. Derudover at ødelægge livet for dit medtutorer. En tur. En spillers tur foregår i 3 faser således. 1. Træk et tutor tool kort. 2. Angrebsfase. Træk et tutor monster kort. Overvind med dit angrebslevel, som er summen af skills plus level på spillepladen. Dette skal være højere end monsterets level. Ved for lavt level kastes med terningen. Du dør. Evade. Drik dig mod til, det vil sige 2 plus i kampen mod monsteret. En hjælpende hånd. Du forsøger at slå monsteret med dit plus en valgfri medspillers angrebslevel. Og de skal hjælpe dig. Fase 3. Bonus og straf. Ved overvundet monster modtag bonus svarende til good stuff på monsterkortet. Har du tabt, udøves bad stuff på monsterkortet. Ved evade trækkes et tutor tool kort. Turen går videre til næste spiller. Spillet går på tur indtil en spiller har nået level 5, eller når der ikke er flere kort, eller bare når man ikke gider mere. Når man ikke alle kortene igennem indspillets afslutning, så gennemgå dem med stjerner på bagsiden. Det er svarene fra spørgeskemaet. God fornøjelse.